følger bare med herinde. Men så er det bare at gå ind. Op til bare vise dem hånda. Sitt da. Åh, du blir så flink. I starten var det kun tisper, der ville springe. Men nu er gifterne også blevet flinke. Hvis du får op ansigtet, så kan man se på billeder også. Fotografen. Så fine. Åh, du må ha det.